kommer du til at klippe det, ikke? Det er planen, jeg filmer i hvert fald. Okay, jamen, er vi live? Yes, vi er live. Okay. Kasper, vi er samlet her i dag. Jeg har jo lige taget fat i dig, fordi jeg gerne vil have dig til at fortælle vores seere lidt om, hvorfor det egentlig er, vi lavede Elevate. Vi ved det jo godt, men nogle gange kunne det også være rart, at alle andre havde den samme idé, som vi har. Så derfor vil vi gerne høre lidt om det. Jamen, jeg er da glad for, at du ved det. Historien omkring, hvorfor vi lavede Elevate, den er egentlig, at jeg var på Elevate selv for 2 år siden. Og jeg fandt det utroligt fascinerende, at så mange ligesindede mennesker mødtes og indså vigtigheden af at arbejde på sig selv, arbejde på at nå til næste niveau. Og de her speakere, som gik på scenen, var jo helt fantastiske til at inspirere, men også rigtig dygtige til at komme med konkrete inputs til, hvad man egentlig bør gøre inden for forskellige områder af ens liv. Men der var noget, som ikke helt stemte for mig, og det var, at der stod en taler på scenen, som det år var hovednavnet, og han fortalte, det var ledes, at det ville være et faktum, at når vi alle sammen var gået hjem, så ville maks 5% af os rent faktisk gøre noget anderledes i forhold til den måde, vi havde levet vores liv tidligere. Og et eller andet sted så provokerede det mig voldsomt, at så mange intelligente mennesker, så mange mennesker med dyrebar tid, havde tilbragt en hel weekend på Elevate, og af dem ville maks 5% rent faktisk gøre noget anderledes. Derudover så synes jeg også, at det var urovækkende, at den her yderst intelligente taler og meget erfarne taler virkede til at have accepteret, at maksimum 5% af os ville gøre noget anderledes. Jeg fandt det pudsigt, at han i kraft af sin erfaring så ikke havde undersøgt muligheden for, at hvad kunne man gøre anderledes? Hvorfor er det, at maksimum 5% af os ændres? Er det på grund af formen? Er det på grund af det, der bliver sagt? Og så det er faktisk også lidt med den udfordring, at vi er gået til Elevate. Vi har sat os for, at 5% er ikke nok. Det er en skuffelse, hvis vi kun når 5%. Selvfølgelig er det fint, at de 5% får noget ud af det, men vores tal skulle rigtig gerne være væsentligt højere. Det inspirerede mig til at gentænke hele processen omkring det at lave en selvudviklingskonference. Hvordan kan vi få mere fokus på faktisk eksekvering frem for inspiration? Selvfølgelig er det super vigtigt, at der er noget inspiration, og det er også entertainment. Men udover det, så er det også rigtig vigtigt, at folk indser, at der også skal komme et produkt ud af det i sidste ende. Det er vigtigt, at man inspireres til faktisk at tage action, og man ikke bare inspireres til at drømme. Endnu vigtigere end det, synes jeg faktisk, er hele målsætningen om at lave, eller være med til at etablere et økosystem af ambitiøse mennesker. Mennesker, som er ambitiøse på personlig udvikling, mennesker, som er ambitiøse omkring, hvad de bruger deres tid på, hvordan de bruger deres tid, hvad de opnår med deres tid. Ambitiøse på vegne af deres helbred, ambitiøse på vegne af, hvad de får ud af deres tid med deres familie, at de får bygget nogle fantastiske virksomheder, at de får tjent en masse penge. Og i hele det her økosystem, der skal Elevate-konferencen slet ikke fremstå som værende det vigtige. Det er bare facilitatoren. Elevate-konferencen skal være det, der samler hele det her økosystem et par gange om året, således at man ved, at nu er det blevet tid til at genforenes med de her fantastiske mennesker, få et kick, få et boost, blive inspireret, og ikke mindst få nogle konkrete inputs til, hvordan man kan iværksætte jagten på næste niveau af det liv, man skal leve. En utrolig vigtig del af det at kreere det her økosystem omkring Elevate, som vi gerne vil, og hele Elevate-konferencen i sig selv vil være at skabe alt det her med autenticitet. Vi skal være autentiske omkring de talere, der skal være på. Det skal være autentiske talere, som lever det, de taler. Vi skal have practitioners på scenen, som faktisk til daglig beviser, at det, de står og taler om, det er faktisk også noget, de kan udføre selv i livet. Vi skal have autenticitet i forhold til den måde, som vi kommunikerer på. Vores prisstruktur, og folk skal vide, at når først de har købt en billet, jamen den pris, som de har købt til, bliver ikke pludselig udvandet. Elevate skal være stedet, hvor man
bygger et fællesskab af helt fantastiske mennesker, hvor man bygger relationer med helt fantastiske mennesker. Hvor man ved, at det er mennesker, som bakker en op, som heller ikke er bange for at sige sandheden, hvis der er brug for det. Men frem for alt, nogen, der hjælper en og løfter en op, frem for måske det, man nogle gange har tendens til at møde i sine omgivelser, specielt når man er en driftig type eller en ambitiøs type, så møder man ofte negative mennesker. Man møder dem, som er hurtige til at sige nej, dem, som er hurtige til at sige, det kan ikke lade sig gøre. Det er ikke det, man møder på Elevate. Der møder man ligesindede, som ved, at med hårdt arbejde og med den rigtige indstilling, der er de fleste ting i livet muligt. Og Elevate skal være der, hvor de mennesker mødes.